Ellers så foregår træningen altså meget ud fra ganske simple præmisser. Det er positiv forstærkning. Det vil sige, at vi forstærker de ting, vi gerne vil have dem til at gøre. De ting, som vi ikke ser som fordel eller som uhensigtsmæssig adfærd, dem ignorerer vi og lader simpelthen være med at blive lønne. Og så lige så stille, så lærer dyrene simpelthen, hvad vi gerne vil have dem til. Det vi primært vil have dem til, det er, at vi gerne vil have, at de kommer tæt på os. Vi vil gerne have, at de giver os lov til at røre dem. Vi vil gerne både tjekke luffer, vi vil have fingrene i munden af dem, vi vil kigge på ørerne, øjnene osv. osv. Vi vil simpelthen gøre det muligt for os. Hele tiden tjekke det, og hele tiden holde styr på, at de har det godt. Så er det alt sammen for at undgå, at vi skal ind og fixere dem, eller bedøve eller berolige dem, for at de kommer ind og behandle en sår eller en skade, de eventuelt kunne få. Så al den her træning er simpelthen bygget op om, at vi skal lære dem, at det er okay, at vi kommer tæt på.